Hej og velkommen til Birte og Marie derudaf. Det her det er vores første optagelse af, at vi sidder og snakker om om byrådsmøderne og hvad der er sket der. Og vi er jo nødt til, det skal ikke være sådan nogle lange optagelser, så vi vælger noget ud med hård hånd. Og vil du tilføje noget, Birte? Altså det her det er jo sådan et eksperiment, og så prøver vi at gøre det bedre, som tiden går. Ja, altså nej, jeg vil ikke tilføje så meget, men jeg vil da sætte pris på, hvis folk lægger en kommentar om, hvad de synes om det, så vi har noget at arbejde med. Nå, Birte. Byrådsmødet i torsdags, der var jo mange punkter på dagsordenen, og vi har aftalt 2 af de punkter, vi gerne lige vil tale lidt om. Og det ene punkt var punktet om partnerskabsaftalen med Business Lolland Falster. Hvad tænker du om det punkt og behandlingen af det? Altså jeg synes jo, at den aftale, der er den her gang, at den er bedre end dem, for eksempel den, der var sidste gang. Fordi der er kommet mere ind omkring det der med rådgivning af virksomheder, og der er blevet nævnt, at de også skal have bosætning i tankerne, når de snakker med virksomheder. Men jeg synes, processen er rigtig dårlig. Altså, der kører en rigtig god proces over Business Lolland Falster, hvor man diskuterer med en masse mennesker. Men når man så ligesom har gjort det, så på en eller anden måde, så stopper inddragelsen der. Og det betyder, så bliver der udarbejdet et forslag. Det kommer op på bestyrelsen i Business Lolland Falster, hvor folk må have nogle kommentarer, nogle ting og sådan noget. Og så sørger administrationen i Business Lolland Falster for ligesom at lave den færdig. Og så bliver den ikke forelagt bestyrelsen igen, hvis de har taget nogle af de der bemærkninger med ind i. Så kommer den så til økonomi- og erhvervsudvalget, hvor den også bliver fremlagt og diskuteret. Og der kan man så enten sige, nej, vi vil slet ikke have den, I skal gå hjem og lave den om, eller man kan sende den videre i systemet, og så kommer den så i byrådet, hvor der jo ikke er rigtig debat. Også fordi man kun må få ordet 2 gange, så kan det være lidt svært at køre en grundig debat af en stor plan, ikke? Altså den er jo på mange sider og flere elementer. Så de fleste byrådsmedlemmer har jo aldrig været med til at diskutere den. De har bare godkendt den. Og det synes jeg, altså der synes jeg godt, at man kunne have haft, at hele byrådet var med til at diskutere den. Og fordi det betyder jo meget, altså det er jo en stor del af det, Lolland Kommune laver. Alt det, der hedder industriparker og alle de der ting, dem arbejder de jo med over Business Lolland Falster. Så det kunne da godt være, at der var nogle flere end lige dem, der sad i økonomiudvalget, der havde tanker om det. Ja, altså fordi det vi har snakket om, det er jo det her med, at det er jo en aftale, som sætter en masse mennesker i sving med at gøre noget bestemt, som jo så ligesom er politisk vedtaget, men så er det jo netop vigtigt, at vi er bevidste om, hvad det er, vi vedtager politisk og sætte dem i gang med, og det også er i overensstemmelse med de holdninger, der er i byrådet, ikke? Men omvendt så, altså, jeg kunne også se for mig, at det kunne blive en meget, meget lang proces, ikke? Altså nu for eksempel plan- og udviklingsstrategien, den tager jo så også 3 år at lave. 2. Undskyld. lang tid. Ja, men det er rigtigt, men det er jo kommunens, altså det er jo kommunens erhvervspolitik, der bliver fastlagt der. Ja, det er det. Og den går jo på den gamle plan- og udviklingsstrategi. Det vil sige, det som det gamle byråd vedtog, hvor en masse mennesker er blevet udskiftet, fordi de tager udgangspunkt i de ting, der er vedtaget i kommunen, og den nye plan- og udviklingsstrategi er jo ikke vedtaget endnu. Nej, så den kan det ikke tage udgangspunkt i. At hvis det nye byråd har nogle andre tanker om erhvervspolitik, så kommer det først med om 4 år. Ja.
men det var jo i november, at folk de stemte. Altså der kan så selvfølgelig komme noget, fordi nogle af byrådsmedlemmerne deltager i den der proces, der er i Business Lolland-Falster. Men når de ligesom skal repræsentere kommunens erhvervspolitik og er den instans, der udfører en stor del af erhvervspolitikken, så synes jeg også, så er det sgu rimeligt, at det er byrådsmedlemmerne, der sætter kursen, altså både her og i Guldborgsund, ikke? Ja. Og så skal det jo ikke være nogen, der tilfældigvis er medlem af Business Lolland-Falster. Nej. Ja, fordi jeg tænker, at tiden er gået, Birthe. Okay. Ja, man kan jo snakke nok tid om alle punkter. Det kan man nemlig. Og vi skal jo øve os i det her format, hvor vi ligesom skal prøve at begrænse os. Vi skal være spontane og umiddelbare, og samtidig skal vi begrænse os. Det er en svær øvelse. Ja. Men det andet punkt, vi ville drøfte. Ja, det var jo det med datalager nede i Rødby, som blev sendt i den der idéfasehøring. Ja, hvad tænker du om det? Ja, altså, nu havde du jo standset den i økonomiudvalget, for at den kunne komme på byrådsmødet, og det synes jeg var rigtig udmærket, fordi det skaber en større bevidsthed om, hvad det er, der er gang i, når det kommer på et åbent møde, som man kan referere fra, ikke? Ja. Altså noget af det, som mit indlæg havde meget fokus på, det er det her med grøn energi, og i det hele taget energi som en begrænset ressource, og at skal vi så bruge den på nogle nye aktiviteter, som vi ikke før havde behov for. Og man kan sige, hvad er det datacentrene kommer til at skulle lave, at det ikke rigtig meget altså AI. Det er det, der kommer til i fremtiden at skulle trække rigtig meget data. Derfor har vi brug for at lave datacentre alle mulige steder i verden. Men er det et behov, der skal sætte vores grønne omstilling på standby? Fordi det er jo det der med, hvis vi bruger den energi, vi laver, den med solceller og vindmøller til datacentre, så kan vi jo ikke bruge den til at omstille vores produktion i øvrigt, som også har brug for den grønne energi. Men altså nu blev vi jo ligesom, det var det der med, hvor meget skulle man gå ind i det, fordi man godt kunne se ud i horisonten, at der ville komme nogle beslutninger fra regeringen af, og det er der jo så også kommet, siden punktet er blevet behandlet på byrådsmødet, ikke? Hvor det er blevet vedtaget, at der skal laves en rækkefølge efter, hvilken gavn man vil, samfundsmæssig gavn, ikke? Og hvor datacentrene sandsynligvis vil komme langt ned i køen. Ja, de har lavet en aftale om det. De har ikke haft det i Folketinget nu, så det var lidt før det bliver. Altså, det skal igennem en proces, er det ikke, som man siger? Ja. Men det er rigtigt. Ja, det har de lavet, og det er jo en rigtig god aftale, synes jeg. Fordi det er nemt, og det er jo også det, og samtidig udover at det ligesom sætter retningen for en grøn omstilling, så giver det jo også en mulighed for ligesom at diskutere, jamen det der AI, hvordan kan vi bruge det? Fordi den debat har der jo ikke været. Altså kommunerne er jo også ved og kaste sig over det, fordi de ser det som mulighed at bruge i sagsbehandlingen, ikke? Og det kan jeg jo godt have min tvivl med. Altså jeg så en, som jeg synes lidt ramte. Altså han sagde, at hvis det er pengene, der driver AI, så er det alle ulykkerne sker. Men hvis det er dem, der arbejder med tingene, der driver brugen af AI, så bliver det en hjælp. Altså han brugte et eksempel på Amazons lager. Det bliver drevet af AI. Og der sker jo 3 gange så mange ulykker på deres lager, som der sker på alle mulige andre lager, som ikke bruger AI. Fordi at de skal løbe efter den der AI, som jo kan holde et tempo, som mennesker i virkeligheden ikke kan holde til. Det samme kan man jo sige med en sagsbehandling. Altså AI kan jo komme ud med en beslutning, som en erfaren sagsbehandler kan sige, det
det har ingen gang på jorden. Det kommer overhovedet ikke til at hjælpe nogen som helst. Men spørgsmålet er, hvis man så kører det på, altså hvis man ligesom køber ind på den der AI, og det bliver den, der bliver styrende, jamen er der så nogen, der overhovedet får kigget grundigt nok på det? Bliver der tid til det, eller er alle folk bare fyret? Ikke? Det er i hvert fald, ja, det er i hvert fald noget med, at der er en tendens til, at når man argumenterer for datacentre, så er det sådan noget med, at jamen, det er nødvendigt. Og I kan jo også kigge på jer selv, I streamer også selv og bruger det osv. osv. Men det her handler jo om at udvide kapaciteten og bruge det endnu mere, og derfor hænger det jo også sammen med sådan nogle samfundstanker om, hvor er det vi er på vej hen, og hvad er realistisk, hvis vi vil gennemføre en grøn omstilling. Ja. Ja, det synes jeg også, der er mange ting i det. Altså både lokalt helt om det der datacenter, ligger det et godt sted sådan lige med et naturområde inde midt i det hele, eller og tæt på byen, og hvad med energi og vand og alle de der ting, som de skal bruge, og alt det der, som jo er rent, hvad kan man sige, lokale debatter og overvejelser, man bør gøre sig, ikke? Og så er der den helt store overvejelse, samfundsmæssigt overvejelse, er det godt nok det kommunerne gør lige nu, hvor at kommunerne med KL i spidsen nærmest siger, skide godt, det kan vi lige bruge, fordi vi kommer jo til at mangle arbejdskraft, så kan vi jo bruge AI i stedet for, ikke? Ja, og jeg synes i hvert fald også, at altså det der du siger med, hvad er behovet for at holde det kørende, at det her med energibehovet, altså der er jo også en tendens til, at vi som mennesker, altså det der med de der tal, så bliver det sådan nogle tal, ikke? Og jeg synes også, da vi behandlede det på byrådsmødet, at der er jo sådan lidt en famlen i forhold til, hvad er det egentlig for et energiforbrug, vi taler om, ikke? Fordi så er der for eksempel nogen, der siger, jamen så kan vi bruge den overskydende energi, vi producerer på Lolland, uden at have gjort sig begreb om, at det slet ikke er tilstrækkeligt til at dække det behov, det har. Altså det der med størrelsesordnen, som jo kan være svært at forholde sig til. Ja. Men jeg synes i hvert fald, at debatten i byrådssalen afspejlede, at der er flere, der ikke har gjort sig tanker, ja, ikke er kommet i mål med, hvor stort, og den der tankerække, ikke, der handler om, hvor stort et energibehov det egentlig er, vi taler om. Ja, og vand og andre ting, ikke? Ja, altså, fordi energi er jo så kun én ting, ikke? Og så er der jo alle de spørgsmål omkring naturen, som man også kunne bruge lang tid på at tale om, ikke? Ja. Men altså nu kan jeg se, at igen tiden er gået, Birthe. Og det går hurtigt. Ja. Det går hurtigt. Ja. Så desværre. Ja. Men altså vi håber på, at vi kan arbejde videre med vores format her. Måske skal vi også, altså vi vil jo gerne have det umiddelbart, Birthe, men måske skal vi være lidt mere skarpe på forhånd, hvad det er, vi vil fremhæve for nogle pointer. Det ved jeg ikke. Det må vi evaluere på. Ja, fint. Tak. Hej.